først vil jeg lige beskrive, hvad telepati det er. Og jeg er også lidt nysgerrig på at høre, hvor mange af jer tror på det. Det var så alligevel lige godt sørget. Og hvor mange tror overhovedet ikke på det? Ikke den store overraskelse, at jeg er en mand. Modigt er der, eller så er du tvunget med at konen måske. Fantastisk. Alright. Jeg vil heste er, hvor jeg tænker, ja, men vi bliver nødt til at kigge på, hvad det er, vi har anskaffet os. Og selvfølgelig synes jeg, at heste er vældig, vældig intelligente og nogle spirituelle dyr. Det ved jeg, fordi at med dem kan I bare være. Med dem bliver I spejlet, med dem bliver I ikke til at være, og de kan være et mix af flere af dem. Der er altid noget, der er mest mig eller mindst mig, og det er det også for jer. Hvis man har en hel hest, den hele hest eller det hele menneske, så indeholder vi selvfølgelig alle fire. En af dem, jeg vil nævne, det er den, jeg kalder for lærermesteren og eleven. Og der er det altså hesten, der er lærermesteren, og rytteren er eleven. Det vil sige, at hesten vil typisk være mere uddannet. Den vil typisk være den person, som selvfølgelig har ambitioner. Så kan man jo vælge at kigge på, at det gør jeg, er der en match? Er de lige ambitiøse? Eller overstiger den enes den andens ambitioner? For så er det, vi har en skæv kommunikation. Og i 90% af tilfældene, så er det jo rytterens ambitioner, der overstiger. Ja, så har. Og nu håber jeg, I hører godt efter i timen. Et legebarn og en prins, altså en hest, der har begge dele, så ved I jo, at det er en konflikt, både at være prins og have et legebarn. Er I med? Fordi den er svært at producere, men den vil også gerne være ude på konkurrencebanerne og vise sig frem. Hvis vi har en rytter, som siger frem, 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 og vi er på sløjfejagt, og det, nu gælder det, og jeg er perfektionist, hvad tror I så, at det indre legebarn siger til det? No thank you. Og så har vi konflikterne. Og derfor er det en kunst, at I sætter jer ind i de heste. Jeg kan rive armen der, vel? Fordi nu skubber jeg til dig. Jeg fortæller ham, nu bliver Ida meget berørt af det her. Har du et godt råd til hende? Så laver han sådan en, kom nu. Gange nu. Tak for jer. Det var ham, det er ikke mig. Så når du bliver berørt, så er det ikke så driller han dig. Og det er hans måde at vise kærlighed på. Så er det ikke fordi, at han ønsker at blive ved med at stå og være fræk. Okay? Jeg får lyst til, skal vi ikke have en rundt og lige nogle tosser sammen? Altså sådan loosen lidt op. Fordi i din perfekthed og perfektionisme, der vil han altid provokere dig. Han vil altid prøve at få dig til at loosen op. Og så skal det jo ikke være sådan, at det går ind i en dårlig spiral, hvor du får lavere selvværd af det. Fordi, hvorfor hører han ikke efter? Apropos alt det, der jeg lige stod og taler om. Ja. Han prøver simpelthen at trænge igennem med, jeg gider ikke det perfekte, fordi hey, vi vinder sgu da alligevel. Hvis der er nogen, der er deprimeret, skal I bare være sammen med Ask i 5 minutter. Fordi han har sådan en lille lykkepille på 4 ben. Det er helt vildt. Hvor er du heldig, du har. Det er jo abstrakt billede, Ida. Han viser mig, at han pakker sig på skuldrene. Han spænder mig på forparten. Fordi der sker det, at han viser mig en harmonika, hvor der kommer alt, hvis det er det bagenden, ikke? At der kommer al den her energi fra bagparten op i sådan en harmonika. Og så siger han, altså det vil sige, med, hvis du skal få ham til at gå i holdning, hvis han skal ind i en ramme, hvis du korter ham lidt ind, det er så hårdt for ham. På skuldrene, ved du godt det? Han overfører mig, og så siger han, mærk lige min røv, mærk lige min røv. Så siger jeg, hvad er det, du ønsker, jeg skal mærke? Og så beskriver han det der med, at den er smidiggjort nu. Altså som om den ikke altid været. Han har været låst i SI-bed. Og han låste, altså han viser mig faktisk, at han er venstredraget som udgangspunkt. Nu sagde jeg før, at man kan være højrehåndet, og man kan være venstrehåndet. Hans udgangspunkt var, at han var venstrehåndet. Det vil sige, at han ville jo så stille sig. Skyde venstre bagpart ud. Og i det her, så låser korslaget selvfølgelig, og så kan man ikke få højre bagbane med ind under sig. Og det er måske det, I har kæmpet med. Ja, det ved jeg ikke, om I har. Men det tænker jeg, måske kunne have været en udfordring, hvis ikke du har vidst det. Og vi husker, der er ingen, der sidder korrekt. Jeg bliver helt overrasket, hvis du gør det. Alright. Du låser i dit korsled til højre. Og når du låser i bækkenet og korsledet til højre, så sker der det, at du gør
sådan, nu overdriver jeg det med bækkenet. Det var faktisk det samme, jeg hørte om. Så du fremfører den højre en lille smule, og venstre hænger lidt dernede, nu overdriver det og dingler lidt, ikke? Og så sker der det, du også fremfører den højre. Men at løfte ben eller tage en smed og tage forbenene fra ham, det er han jo ikke særlig glad for. Og det er jo fordi, han er overvægt på forparten. Så det svarer til, at du tager en støttepæl fra ham, og så er der kun én vej, og det er ned, hvis ikke du må rette. Altså, hvis I der ikke må rette dig ind, hvordan må hun rette dig ind? Hvordan må hun hjælpe dig? Nej, hvor er det svært. Det er helt vildt. Det er svært, fordi hans svar er, nu skal vi lige parterapi her lige med. Fordi han beskriver, bare roligt, fordi jeg spørger, vil du ikke læne dig ind i hende? Altså, vil du ikke læne dig ind i Ida som lederen? Siger han, nej, hun læner sig bare ind i mig. Altså, han holder virkelig fat i den her med at passe på dig. Og jeg kan blive lidt i tvivl, om jeg egentlig ønsker at lave det op, for at være helt ærlig. Fordi lige der, hvor du er i dit liv lige nu, giver det rigtig god mening, at du har beskytteren i ham. Hvem fanden skal ellers gøre det? Ikke også? Okay, han siger, kender du det, Ditte? Nogle de er bare født til at være lækre, nogle er født til at være populære, andre de må spille på charmen. Det er sådan som mig. Han har de der talenter, han har, og han har fået charmekortet, fordi hvis du sidder og spænder, så løber han bare endnu stærkere. Har du bemærket det? Det får den modsatte effekt. Okay, men så gør det andet. Altså, så prøv at gøre det, man slet ikke ville have gjort, og der var